Hej derude, det var Anders fra Havebæksen. Jeg har lige lovet nogle af vores følgere her at lave en hurtig lille guide-video, så det er nemmere at komme i gang ud i drivhuset, når sæsonen går i gang. Vi bruger vores universaljord, som er spavningfri. Den kan du bruge både som plantesæk, krukkemuld og så prikkeljord. I dag har vi lige valgt at vise, hvordan vi gør med de her kapillærkasser. Man vender den op. Lige ser, hvor hullet det er. Vi måler lige ind, så skærer du hullet. Hele vejen rundt. Holder på. Det vælter ikke sådan lige med det samme. Først når du lige lægger den, så holder du lige hånden på. Trækker hånden lige så stille ud. Retter den til. Skærer et hul her, hvor du vil have den plante. Tager plastik væk. Så som i hver andet tv-køkken, så vil lige snyps. Så du får lige at se, hvor vi har hullet. Så holder vi lige for begge steder, så ikke render ud. Vi har hullet her. Vi har kapillærkassen med. Eller trakten, eller rør, eller hvad man nu kalder det. Så vælter den lige stille tilbage. Trækker hånden forsigtigt ud. Stikker hånden med her. Så mærker vi lige. Jo, røret det er fuldt. Det skal bare fuldt. Det skal ikke komprimeres. Det skal være sådan, at vandet selv trækker det op. Så plejer jeg lige at rulle lidt ind fra hjørnerne. Det er sådan, at vi har det højeste punkt midt på, hvor vi skal plante. Og heller ikke for store huller. Ingen grund til, at der kommer alt for meget utøj og alt muligt andet i jorden. Vi planter. Og bum, så har I tomater, agurk, krydderurter og noget ellers lyst til at sætte her i. Kan I have en tosset god sæson.